Come in. Sit down. Jeg regner med, at du ved, hvad det her handler om. Nej. Jeg havde lidt håbet, du ikke havde set den der. Den der. Du kan nok forstå. Vi kan ikke have den slags her. Jamen vil du ikke godt tænke? Nej. Jamen det er bare fordi, at... Farvel. Så er det okay at tage den her med, ikke? Okay, lad mig køre. Ej, den går helt nok. Så tid. Hvad så?